Jamen, det er også en god morgen, her. Ja. Man kunne sådan set starte med bacon. Lad os se, hvordan bacon ser ud. Kører du med ind? Mens vi venter på den her, vi har lavet, så giver vi lige den her bacon. Er det tændt, man hører? Det skal bare dreje. Man kan sagtens lave bacon i sådan en form. Altså, man siger jo, at det er vandmolekyler. Og når man er med vandmolekyler, så tager man til skat på fedtstoffen. Så hvis man, det skal vi lave med nogle små stykker bacon. Der skal man altså være over det, fordi det er meget blødt, og det ser kedeligt ud. Så lige pludselig bliver det hårdt. Lige pludselig kan vi ikke gå ind i det. Så det skal lige stå ved siden af, og man ved, hvor meget skal have. Men altså, det er jo ikke noget, der løber fra andre, og bare bliver sådan en kig på det. Men man kan lave en rigtig, rigtig lækker skrød bacon i en mikrobølgeovn. Men det kræver også, at man har en rigtig bacon, så skal være rigtig gammeldags bacon. Hvis den er pumpet, så løber der sådan noget stads ud, og der brænder sig rundt. Ja, ikke nu. Så er det smeltet, og så blander vi det lidt med de her hakkede løg.